På bane 3 kampnummer 279 Vikstrøm Senior, Anna Arlette, Marie B67 og Emilie Sørensen og Sebastian Jensen BKN. Dommer er Jakob Ludvigsen og på bane 3.
2 har vi kamp nummer 280, dame-W15, Anne Abelsen, BK, har forløbet med tennisklubben, spiller mod Falk og Ejner Samsen, 67, dommer Hans Borsen, og det var bane 2. På bane 1 har vi kamp nummer 281, dame-W15, Lille Hofmeier og Carla Kleis, 67, Louise Nøjden Larsen og Nicolai Løberne og WF, dommer Michael Hansen, og det var bane 1.
På bane 2, kamp nummer 284, Herlev Blodkøb. Tiki John og Thorsteinsson er nu stemmes i NDK mod Ravien og Blodkøb og Bruno Natans teamskud. I på bane 5 og dommer er Siva Frederiksen. På bane 4, kamp nummer 285, Herlev Blodkøb. Uno Roller, Anton Christen og Adam Christensen og Valdemar Madsen, det er 67. Dommerne er Topdoktor Madsen og det er bane 4.
de forskellige 3 tal. Det er jo kun, når de andre laver fejl, at de får point. Spørg Nico. Hvad hedder hun? Nico. Hej Nico. På bane 3 har vi kamp nummer 282, Daniel Senior. Tina Rafaelsen, B67, Sarah Lindskov Jacobsen, BKN, spiller mod Malte Beinersen og HJBF. Dommer er Nina Grønberg over bane 3. På bane 2 har vi kamp nummer 286, Nærtøbing Senior, mellem Tiger Christoffersen og Julian Kinder Lind, BKN, mod Michael Kleist og Henrik Jensen, B67. Dommer Zachary Stock, og det var bane 2.
Ikke nok.
Den er ikke på. Eller hvad? Er det ikke den hvide der? Er det ikke den hvide der? Mange tak. Det er ikke noget, sådan føler. Vi skal i hvert fald gå og vente på det her til jer. Det er lidt varmt på det. Jeg er da sent. Jo, det gør det jo faktisk. Ja, det er. Hvis man skal lave det der aftale, Ikke
bunden. Tak for hjælpen. På bane 1 kamp nummer 283 dameklubben senior. Karoline Josefsen, Malene Geisler, tennisklubben, B67 og tennisklubben. Emilie Sørensen, BKM og Cecilie Josefsen, tennisklubben. Bane 1 og dommer er Christian Lille.
Vi sagde bare til, at vi skal bare gå efter den bolde. Efter en storm, vi bare tage efter den bolde. Vi var jo helt så ud. Og så når man taber første sæt. Vi så første. Hvor mange kampe er der nu? Og så er der pause, og så er det aften. Sidste kamp før pausen, kamp for 287, Jakob Senior, Maja Automat, Sebastian Jensen, Peter Richter, dommer er Hans Hubert, og det er 4.
bussen på vejen. Og det kan ikke sige. Ellers hvis jeg ikke kører Morten, jeg kigger lige, jeg har ikke nogen i bussen her.
Har I ellers skrevet de ombord nu? København 1752, den skulle være planlagt for Det er hårdt arbejde. så er der 12 kampe. Jeg tager hjem og ser fjernsyn. Thank you.
må også gerne vente her. Bare lige lægge den her sæde her. Så må jo ikke se. Nu har vi en tom plads. Ja, en tom her. Så kan vi bare bestå komme og få den. Skrive noget andet. Skrive noget andet? Det snyder ikke, vi manipulerer bare lidt.